Arnold kunne overhovedet intet fransk, og han kunne dårligt nok tælle til 10 på tysk. Jeg tror ikke, det var gået op for ham, at han skulle til et fremmed land. Jeg skældte ham ud i den anledning, mere end en gang. Bare et par ord, bønfaldt jeg ham. Prøv at sige goddag, guten tak. Han trak på skuldrene. De kan jo ikke skalle sammen. Det kunne de nu ikke, viste sig. Og endnu værre var det, at gadens sprog viste sig at være schweizertysk. En dialekt, der er omtrent lige så forskellig fra tysk, som walisisk eller skotsk er fra engelsk. Jeg var ikke stort bedre stillet end Arnold. Nå, tilbage til varehuset. På det ene eller andet sprog lykkedes det også at bruge en hel del af vores værtindes penge. Mens jeg kæmpede for at sige præcis, hvad jeg mente, viftede Arnold med hænderne og gestikulerede. Da vi forlod stedet, ledsaget af en gruppe takne og bukkende sælgere, havde vi købt nogle ting, jeg aldrig ville have overvejet. En kinesisk silkeskærm, 2 indiske tæpper, et komplet tallerkensæt, 8 pund bratwurst og adskillige nummererede tryk af Miro og Chagall. Gretchen blev henrykt. Hun holdt faktisk en middag for os. Arnold blev tilbage, da jeg gik hjem. Jeg skal bare lige afslutte den gode handel, grinede han. Jeg gjorde mig store anstrengelser for at forstå Arnold. Jeg ville gerne. Hans udfarende natur og hans naturlige humør var charmerende. Jeg beundrede den atmosfære af sovløs selvtillid, han udstrålede. Han var livsnerven i et hvert selskab. Han havde let ved at omstille sig til nye situationer. Han var meget mere eventyrlysten end jeg selv. Overalt fik han venner og tog dem med hjem. Han havde en helt uhyggelig opfattelsesevne. Så snart jeg sad fast i en eller anden skure og var ved at bukke under for rutinen, havde han et nyt forslag. Han havde et frugtbart sind, der boblede af planer og nye idéer. Hans fornemmelser var normalt korrekte. Det var som om, han havde en sjette sans, mens jeg måtte nøjes med de sædvanlige 5. Mit blik var jordnært, hvor jeg så en ting, hvor jeg så en ting eller et menneske, så Arnold vedkommende sjæl. Men der stod hele tiden problemer imellem os. Når han gav udtryk for, at han havde i sinde at gøre et eller andet, tog jeg ham på ordet. Jeg troede, han mente, hvad han sagde. Troede, han ville gøre, hvad han sagde, han ville gøre. Dette var specielt irriterende, når han ikke dukkede op på et bestemt sted til en given tid. Det skete ret ofte. Hør nu her, sagde jeg så. Jeg regnede med, at du ville komme. Jeg købte billetter. Hvor var du henne? Der kom på afveje, sagde han definitivt. Der dukkede noget andet op, som jeg ikke kunne modstå. Du er ustabil, og jeg kan ikke regne med dig. Du er overfladisk og flyvsk. Du har overhovedet ikke noget fast ståsted. Sådan betragtede Arnold det nu ikke. Jeg formulerer bare mulighederne, sagde han, da jeg for omkring 10. gang anklagede ham for at være uansvarlig, eller i det mindste for at føre mig på vildspor. De er ikke virkelige, før jeg udtaler dem. Når jeg så gør, får de en vis form. Men det betyder ikke, at jeg vil følge dem op. Der kan jo falde mig noget bedre ind. Jeg er ikke bundet af, hvad jeg siger. Jeg kan ikke gøre for, at du forstår alting så bogstaveligt. Og han fortsatte. Intuition er som fugle, der cirkler over hovedet på mig. De kommer, og de går. Måske tager jeg ikke med dem. Det ved jeg aldrig. Men jeg må have tid til at finde ud af, hvad vej de flyver. I morgen stod jeg op og fandt endnu en gryde, der var brandtør på en rødglødende kogeplade. Arnold kastede sig ud af sengen og ledte efter sine briller. Har du set min barbermaskine, spurgte han. For helvede, råbte jeg rasende, mens jeg greb en ovenhandske. En dag brænder du sgu huset ned, så vi begge to ender som trækul. Ak,
siger de, de sådan, når de skovler vores jordiske rester op i små krukker, som de kan sende hjem til de sørgende efterladte. Ak, de havde ellers så gode evner. Ærgerligt, at en af dem var sådan et fælhoved. Arnold kom sjosken ud i køkkenet, netop som jeg smed gryden ud gennem bagdøren. Ho, ho, sagde han. Du lavede Davids middag til Cynthia i går. I går aftes ikke. Jeg var her overhovedet ikke. Det var sandt. Jeg blev rød i hovedet. Han havde prikket hul i min ballon. Virkeligheden, som den tog sig ud fra mig, blev større. Det må du undskylde, sagde jeg ydmygt. Det havde jeg glemt. Arnold klappede i hænderne og dansede rundt i køkkenet. Velkommen blandt de almindelige dødelige, sang han. Og som tilbagevendelig havde han ikke en tone i livet. Det var først på dette tidspunkt, jeg indså, at Arnold var min skygge. Det var en åbenbaring for mig. Det burde det ikke have været. Vi havde allerede konstateret, at vores komplekser var vidt forskellige. Men det gjorde det. Det ramte mig som lynet, det fortalte jeg Arnold. Skidt med det, sagde han. Du er også min skygge. Det er derfor, du hele tiden trænger mig op i en krog. Vi omfavnede hinanden. Jeg tror, at den begivenhed redde vores forhold. Ja. De her modstillinger af typer, som vi jo har talt meget om. Du er altså også den der Aladdin-Nordin-ting der. Og hvis vi breder den lidt ud og taler om modstillinger også i lidt anden forbindelse, jamen så kommer vi jo hen i nærheden af bødel-offer-mekanismen. Der har vi jo også ligesom to, der står over for hinanden. Og det har måske ikke helt på samme måde noget at gøre med, hvilken personlighedstype de er. Eller det har det jo så, altså hvor den ene har på en eller anden måde noget under en tendens i sin natur til at tyrannisere og undertrykke. Og den anden måske er en svagere person, der ikke formår i tilstrækkelig grad at sige fra over for den undertrykkelse. Ja, ja, okay. Det er måske en lidt søgt måde at lave en glidende overgang på. Men altså, sagen er jo, jeg vil jo gerne tilbage til Philip P. Halley her og grusomhedens paradoks. Og have lidt mere fat i nogle af de ting, han skriver, hvor jeg synes, der er nogle ting mere, der fortjener at komme med i vores overvejelser. Jeg var tidligere omkring det, han er inde på i begyndelsen af bogen med den grusomhed, som egentlig ikke har til hensigt at skade, men simpelthen bare ikke i tilstrækkelig grad har øje for offeret, har blikket ligesom vendt andre steder hen, og er optaget af andre ting, og derfor ikke ser den skade, det forvolder. Derfra så er det så kommer han så videre over til Marquis-de-Sade, hvor der jo netop er et ønske om at skade, og et lidenskabeligt ønske om at skade. En ting, han fortæller, det er, at Marquis-de-Sade, som jo lever der på revolutionstiden, han var faktisk meget imod af alle revolutionstidens grusomheder der. Og så siger man, hvorfor det? Gik han ikke ind for grusomhed? Jo, den personlige grusomhed, som var udtryk for en lidenskab. Altså den der institutionelle grusomhed, hvor man handlede ud fra bare et princip. Det bryder han sig ikke om. Det var den der personlige lidenskabelige grusomhed, men deraf følger jo så også, at så er der et direkte motiv om at skade. Og det er jo så det, der fører videre til den gotiske gyser, hvor vi altså i sin mest udkrystalliserede og stiliserede form ligesom har bødel-offer-mekanismen. Og netop fordi den er sat så stiliseret op, så altså også bliver meget tydelig og gennemskuelig, og derfor jo altså er ideel til eksemplificering. Og så han jo taler om de her grusomhedens tre ben, mysterium, tremendum og fascinosum, og hvor jo at jeg ikke lægger skjul på, at
at fascinosum for mig står som ligesom den mest, ja, jeg er ved at sige den mest interessante, men det er nok en dum formulering at sætte på det, men lad mig sige det på den måde, at mysterium og tremendum, de giver ligesom sig selv, og det er der egentlig ikke noget mærkeligt ved på den måde, altså, eller lad mig sige det sådan, der er ikke noget paradoxalt ved det. Her kommer en vældig, voldsom, stærk overmagt og blæser en om kul. Jamen okay, det er så, hvad det er. Altså, det er først ved fascinosum, at paradokset sætter ind. Og dermed er fascinosum-delen jo også den, der ligger mest op af hændelsens tematik. Men efter at have sagt en hel masse godt og klogt om det, så skriver han sig videre: dette er ikke stedet til at fordybe sig i alle de former, som fascinosum kan antage. Her også under den erotiske mysticisme, som i Sankt Johannes af Korset og flere andre. Fortvivlelsens skrækkelige og endeløse nysgerrighed. Det følelsesmæssige paradoks er samtidig tilbedelse og afsky, som Le Fano beskriver, kan komme til udtryk på mange måder. Men i den gotiske fortælling, og som vi senere skal se i historien, medvirker den altid til at styrke det jernhårde bånd, som binder offer og bødel sammen, som holder offeret i hans farezone. Og denne nysgerrighed er vigtig for tilskuernes eller læsernes forhold til den gotiske fortællings grusomheder. Også han føler ærefrygten, når han konfronteres med den umådelige kraft. Også han identificerer sig med både det lidende offer og den aktive skurk. Ligesom det er tilfældet med offeret, er også hans rædsel en blanding af begær og afsky, af beundring og ønske om at få fordele denne umådelige styrke, såvel som frygt for hans eget liv. Her kan vi attertyg til Maturins lovende indsigt. Han kalder alle dem, som deler nysgerrigheden efter menneskelige lidelser, for lidelsens amatører. Han fortsætter: den ophidselse, som synet af lidelse aldrig undlader at afføde, det vil være så synet af en tragedie eller en autodafé, ned til det laveste krybdyr, der rydder sig i pine, når man torterer det, og føler, at denne pine er et udslag af ens egen magt, er en følelsesform, som vi aldrig kan befri os for. Lidelse er altid et tegn på svaghed. Vi soler os i vores egen usårbarhed. Ifølge de forskellige gotiske fortællinger antager dette solen sig i usårbarhedens skikkelse af en beundring hos det faktiske offer, ja, under tiden endog en form for kærlighed til den grusomme, mens han gør sig rede til at slå til. Og hos tilskueren opstår der en følelsesmæssig identifikation eller medfølelse med såvel den lidende som den, der fremkalder lidelsen. Denne dobbelte identitet er fortvivlelsens skrækkelige og endeløse nysgerrighed, det vi kalder rædsel. Den nysgerrighed, der driver os til at overvære eller en år underkaste os grusomhed, er en af årsagerne til, at grusomhed mod menneskelige væsener er bestandigt forekommende. Det gælder også grusomhed mod dyr. Ja, og så kommer vi så ind på den del, som jeg faktisk har været rundt om tidligere. Så hopper jeg lige lidt frem her. Og det bliver så i næste del, fordi det næste ikke betale sig med nogle få sekunder tilbage.